Verden står aldrig stille. Lovgivningen står aldrig stille. Juraen står aldrig stille. Vi gør heller ikke. Hos Haugaard Brød har du altid et stærkt hold af dygtige juridiske specialister ved din side. Altid i bevægelse. Altid på forkant med den nyeste viden. Vi tænker fremad. Vi ser muligheder. Vi skaber resultater. Og er med hele vejen, dedikeret til at levere den højeste kvalitet for de virksomheder og organisationer, der betror os deres tillid. Vi tror på faglighed, ordentlighed, vedholdenhed og på at gøre selv de mest komplekse problemstillinger enkle. Fra erhvervsret til fast ejendom. Fra offentlig ret til insolvens. Fra landbrugsret til generationsskifte og dødsbo. I en verden, der aldrig står stille, yder vi juridisk rådgivning, der stiller erhvervslivet og den offentlige sektor stærkere. Det er derfor, vi er her. Stå stærkere med Haugaard Brød.